Hej, velkommen til Vestjysk Computer Service. Jeg vil vise dagens reparation. Der var en kunde, der kom ind med en ellers forholdsvis fornuftig Lenovo-computer, der bare havde en opstartstid, der kunne få en havesnegl til at virke hurtigt. Hvad det normalt kan skyldes er, at de tit er installeret med det, der hedder en harddisk, en HDD. En almindelig harddisk, hvor der er en skive, der spænder rundt indeni. Så udskifter man den med en moderne SSD, og straks så får man en opstartstid, der ligger helt nede på et halvt minut max, og giver en meget, meget mere glidende opstarttid. Og vi har mulighed for at lave en fuldstændig fotokopi af den gamle harddisk over på den nye SSD, så alle ens ting stadigvæk er til at komme til, og der ikke bliver tabt noget forhåbentlig, og det kan laves for en forholdsvis fornuftig pris. Men tag kontakt til os, hvis du også har et tilsvarende problem. Tak, hej.